sanselighed, sensualitet, magisk realisme, smag. Tortur og demokrati manglende på det samme, og torturofre. Vi synes, at det var enormt spændende at sætte en samtidsaktuel emne, få en masse viden, og så flette det sammen med Åndernes Hus. Hvad i verden venter sig så ikke de andre, når folk som jeg selv ryger i fængsel, det vil sige, at ingen går fri? Vi er med til det første af tre såkaldte publikumsmøder med overskriften Dans og Demokrati. Danseteateret Ingrid Christensen og Company præsenterer i samarbejde med Odense Centralbibliotek foreløbig uddrag af en danseforestilling baseret på Isabel Allendes roman Åndernes Hus. En roman, der er skrevet i en sydamerikansk virkelighed, som Ingrid Christensen kender fra sin opvækst i Argentina i 70'erne og 80'erne. Jeg er vokset op med undtagelse af tiltagen. Jeg er vokset op med frygt, jeg er vokset op med mange af de samme ting. Og faktisk hele den forløb, der er beskrevet i Åndernes Hus, det er en politisk, realistisk forløb, er meget lige til Argentina. Både Argentina og Chile har det følger sig. Vi hedder Elbe Diktator, det hedder en, det hedder Pinochet. Men selve hele måden tingene foregik på, det var meget, meget lige. Og vi har haft det også, chilenske flytninger, som vi havde skjult hjemme hos os. Så for mig, det var det rigtige tidspunkt at tage fat nu. Ingrid Christensen, der har arbejdet med moderne dans i Odense siden starten af 90'erne, har de senere år gjort en dyd ud af at opføre sine forestillinger uden for vante scenerum og inddrage folk, der forsker i sanser og fysiske udtryk. Klippet her fra projekt Sans og Dans i 2012. Og i arbejdet med Åndernes Hus vil der være publikumsmøder om noget så umiddelbart forskelligt som tortur og flygtningestrømme, noget om demokratiske rum, og så smag, sanselighed og magisk realisme. Og tanken er, der forhåbentlig, at vi alle sammen bliver klogere på, og vi bliver klogere på, og kan skabe et endnu bedre værk. Publikum bliver klogere på, hvad skal man sige, er det, som de forskere kommer med, og det, de ser i en kunstnerlig sammenhæng, og vi alle sammen flytter os en ny sted hen. Altså, jeg kan godt forstå det med torturen og det med rummet, har noget med demokrati at gøre, men så bliver jeg sådan lidt flimret omkring det der med smagen og sanseligheden, hvordan det fletter sig sammen med demokrati. Ja, så bliver du nødt til at komme og høre, hvad det handler om, men faktisk, hvis du går ind og arbejder forskningsmæssigt med mad, så mad er ekstremt meget kultur.
og så også fødevarer. Og hvis man har følge med lidt, også i forhold med det nordiske projekt, så er det ekstremt, man kan ikke sige nationalistisk, men det er også noget, som er med til at forankre også en kultur. Og det er også noget, som er med til at rive væk en kultur. Maden er meget mere kulturbær, at vi går rundt og tror, ligesom rummet er meget mere kulturbræge og bådvirker også, end det vi går rundt og tror. Så det er faktisk det er de der subtile, subtile nuancer, som vi prøver at fange i de her møder. En væsentlig del af den kommende danseforestilling, baseret på Åndernes Hus, handler om den del af romanen, der foregår efter militærkuppet i Chile i 1973. En virkelighed, som Inger Christensen kender fra Argentina, der også havde et brutalt militærdiktatur i 70'erne, hvor hun blandt andet oplevede, at hendes far blev fængslet og tortureret, noget som hun først nu er klar til at beskæftige sig med i sine danseprojekter. I år, i 16, det er faktisk 20 år siden, at min far døde, og min far har siddet i fængsel i 3 år, og jeg blev tortureret, og jeg døde på grund af torturen. Jeg er 50 år, jeg er lige blevet bedstemor. Så for mig, det var det rigtige tidspunkt at tage fat nu, hvor jeg forhåbentlig har en vis afstand til tingene, og så forhåbentlig også kan være med til at bidrage fra en kunstnerisk ståsted til en måske en lidt anderledes måde at kigge på tingene. Jeg er vokset op med manglende demokrati. Faktisk alle de år, for jeg var 9 år, der startede faktisk med Perons død, og så kaos, og så bagefter militærdiktaturen. Og jeg ved godt, alle den frygt og alle de knuder, der går for os mennesker, når man er vokset op med det, ligesom så mange andre også, der har vokset op på den måde, ved det. Og jeg oplever mange gange, og ikke kun for unge mennesker, men også for voksne mennesker, ligesom at man tager så meget for givet, at det her demokrati, den er også i mange. Og det er der ikke. Vi har oplevet i nogle forskellige historiske sammenhæng, at tingene kan gå sådan hurtigt og lige pludselig ændre sig. Så jeg tror, det her, at vi har en stærk, velfungerende demokrati, selvfølgelig kan det blive meget bedre, men man skal være meget vågne og passe på den. Fordi lige pludselig, så kan det glide, og så kan det ændre.